Velkommen her i drivhuset til lige et par småting om vinteropbevaring af Agapanthus. Som I kan se, har jeg den her i sådan et koldhus med bobleplads. Så har jeg en olieradiator, der tænder, og temperaturen den er omkring plus 2 grader. Så i år har den jo ikke brugt meget strøm, fordi vi har haft det som nyt. Men det kan være en god idé at lige kigge dem efter, og som I kan se, er der en del gule blade, og dem kan man rykke af. Man skal ikke være bange for at tage for meget, fordi de skal nok skyde igen. Det man også kan kigge lidt efter, det er at fjerne de gamle blomsterstilke, som sidder her. Det er sådan nogle sjove her. Og der var en der også, som ligesom spærrer lidt for, at de nye skud kan udvikle sig pænt. Så går dem igennem her. Der er tid til det nu, og så slipper man jo for det til foråret.